Ret nummer 2. Der skal vi have vores brødkartoner, der er stegt i smør, vores urtesalat og selve krabbesalaten med lækrøget torsk og pærer og urter. Her starter jeg med at tage brødkartoner igen i midten af tallerkenen. Krabbesalaten ovenpå. Der er cirka 1,5 spiseske hakket peberrand her. Og til sidst tager jeg den her urtesalat med bladselleri, crudité, dild, kørvel og også friske urter ude for det lille økori. Kommer på toppen. Og det således. Velbekomme.